Så. Og så frem igen. Frem. Han behøver ikke at stå længe. For det er lige så snart han får lov til lige at stå der pause, så skal der ske noget andet. Så du kan bare stoppe ham 2 sekunder, og så gå frem igen. Så kan I altid bygge mere og mere tid på. Og så frem igen. Ja. Så kan du altid, hvad skal man sige, øve dig i at stå længere og længere tid. Du kan også prøve at bremse ham i en øvelse, hvor han bare skal stå 2 sekunder, og så gå videre i øvelsen. Og så gå igen. Ja, så fint. I er dygtige i dag. Altså det er jo også... Det kommer du også til at skal bruge i trailridningen, at så skal man stoppe halvvejs over en bum. For eksempel. Ja, du skal lige stå.